du stoppe hoser. Ja, det kan jeg. Lappe mine boser. Ja, det kan jeg. Æret ganske sikkert. Ja, det æret. Tror du da, at jeg vil holde dig for nær? Kan du bage kager? Ja, det kan jeg. Også sådan de smager. Ja, det kan jeg. Æret ganske sikkert. Ja, det æret. Tror du da, at jeg vil holde dig for nær? Køber du så garnet? Ja, det gør jeg. Vokker du så barnet? Ja, det gør jeg. Æret ganske sikkert. Ja, det æret. Tror du da, at jeg vil holde dig for nær? Køber du så ringen? Ja, det gør jeg. Sætter den på fingeren? Ja, det gør jeg. Æret ganske sikkert. Ja, det æret. Tror du da, at jeg vil holde dig for nær? Kys mig lige på trutten. Nej, jeg vil ej. Lige på minutten. Nej, jeg vil ej. Æret ganske sikkert. Ja, det æret. Tror du da, at jeg vil holde dig for nær? Ja, det gør vi. Æret ganske sikkert. Ja, det